Nu har jeg lige kigget på dine tænder. Og det, der bekymrer mig mest, det er faktisk, at du har paradentose. Du har faktisk en alvorlig paradentose. Og derfor vil jeg faktisk råde dig til, at vi får behandlet den først. Før du kan få lysnet dine tænder. Har du mod på, at det er det, vi starter med? Jeg gør alt, hvad du siger. Godt. Du får lidt bedøvelse. Så. Du får en lille prik. Lars har været flere gange hos tandlægerne på Østerbro. I dag skal han have bleget tænderne og få lukket mellemrummet. Det var det. Så er du færdig. Du får lidt spejl. Og så skal du fortælle mig helt ærligt, hvad du synes. For vi kan stadigvæk ændre lidt på det. Hold da kæft. Det er flot. Det er meget flot. Så nu har du fået paradentosbehandling. Vi har lysnet dem, og vi har lukket dem i mellemrum. De er kvinderne i mit liv. Hold kæft, for det godt, det der. Nej, det er flot. Jeg tror, at de her to forholdsvis overkommelige ting vil gøre, at han føler, at han får lagt, så må sige, sin tidligere alkoholisme bag sig og siger, okay, nu har jeg lyst til at leve et godt liv. Det har været en helt fantastisk rejse. Den har ændret mit eget syn på mine egne tænder, og den har kunne gøre nogle ting, som jeg ikke troede var muligt.